Aldrig kæft, det er varmt. Jeg kan altså godt forstå, hvorfor folk tager til Thailand. Der er lækkert vand, der er strand, der er palmer. Men jeg er her ikke på badeferie. Jeg er her for at komme ind i et af Thailands berygtede fængsler. Morgen. Det er tidlig morgen, og jeg skal tale med danskeren John, der sidder i fængsel i Pattaya i Thailand. Klokken er jo 6:15 om morgenen her i Danmark, men i Thailand, der er de 6 timer foran. Og hvis jeg skal tale med John, så skal jeg gøre det via en app, der minder om WhatsApp. Men jeg kan se, der står Pattaya Remand Prison. John sidder fængslet for at sælge stoffer. Hej. Hallo? Wait a minute. Yes. Okay. Jamen, goddag, Trine. Hej, John. Jeg var glad for at se dig. Jamen, i lige måde. Hvordan har du Jeg vil det? lige tage ud. Du har hørepropper i? Ja, jeg er så meget larmer, så jeg har ørepropper i konstant. Ej, er det rigtigt? Hvordan har du det? Ja, det er jo... det er fortvivlende at være her. Det er det. Det ødelægger ens liv totalt. Altså, mit liv er totalt ødelagt. Jeg håber jo, jeg kan komme ned og besøge dig nede i fængslet. Altså, jeg vil gerne ned og møde dig rigtigt også og se fængslet, hvis jeg kan få lov. Jeg har spurgt de thailandske myndigheder om lov til at filme John inde i fængslet. For Thailand er kendt for sine ekstremt barske fængsler. Og jeg vil gerne finde ud af, hvordan det er at sidde som dansker sådan et sted. Prøv lige at beskrive for mig, hvordan ser din celle ud? Det er et stort rum på cirka 50 kvadratmeter. Måske lidt mere, og så sover man på hver den side. Men så er der så toiletter nede i enden, og det er bare sådan nogle toiletter, hvor alle bare kan kigge på, hvad du laver. Kan de nærmest se dig, eller hvad, mens du går på toilettet? Ja, der er ikke noget der. De kan se det hele. Jeg har fundet en video fra 2019 fra det fængsel, som John sidder i. Den viser en ransagning, hvor vagter leder efter ulovlige stoffer. Og på billederne kan jeg se, hvordan fængslet og cellerne ser ud indefra. Hvad når du skal sove? Jeg er i et rum, hvor der er 80 mennesker, 80 mennesker. og så vi ligger skulder ved skulder, og så ligger man bare på ræd og række på gulvet. Nu har jeg en madras i det her, men de første år og 4 måneder, der sov jeg bare på gulvet uden madras. Og så får du 3 tæpper. Et du kan ligge på, et du kan bruge som hovedpude, og et du kan have over dig. Og det er sådan nogle tynde, vi vil kalde det aerobic madrasser, de her små. Noget liggeunderlag-agtigt, eller hvad? Ja, det er nærmest et liggeunderlag af det. Og du kan ikke bevæge dig, og du kan ikke gå ud og gå på toilettet om natten, fordi så er din plads væk. Og så er man altså tæt. Der er det ubehageligt. Ja, det kan Og jeg hvis der er lidt mindre mennesker, så ligger man sådan, som man ligger alle sammen den samme vej, og så drejer man sig alle sammen samtidig. Det er helt ubeskriveligt. Billederne her er fra andre thailandske fængsler, og de viser, hvor tæt de indsatte ligger, når de skal sove. Wow. Hold op, der er varmt. John havde boet her i Pattaya i over 10 år, da han i januar 2021 blev taget for at sælge stoffer. Der ligger en Starbucks herinde på hospitalet. Det var her, John han blev anholdt. Lige prøv at se, om jeg ikke kan få lov til at komme ind.
Og grunden til, at jeg ved, at det er lige her, er fordi der ligger en video på nettet, der viser hele Johns anholdelse. Det er simpelthen lige her, John sad, da han blev anholdt. Jeg tror, den står sådan lidt mere sådan her. Så sidder der en der, og der sidder en der. Så kommer der sådan nogle undercover-betjente. Ja. Altså, det er jo lidt anderledes derhjemme, der ser man ikke på samme måde, men det er som om, at de ligesom gerne vil dokumentere, mens de gør det, hvad det egentlig er, han har i sin taske. Vi ved jo, at han blev dømt for at have noget amfetamin, og det kan man også se ligger på bordet. Han har allerede håndjern på. Your passport. My passport is in immigration because I'm seeking for new. Ifølge de lokale medier i Pattaya havde en politiagent aftalt at mødes med John for at købe 10 gram metamfetamin, og da handlen var i gang, blev John anholdt. Altså, sidder du ikke nogle gange og tænker, hvorfor fuck kunne jeg finde på at sælge stoffer i et land, hvor du jo ved, at de har mega høje straffe? Jeg har lavet en tossegerning. Altså, jeg var tossedum. Jeg har fået det, der ligner et nej fra fængslet, til at jeg må komme ind med et kamera og interviewe John. Og det, de skriver sådan faktisk ret og ærligt, det er, at de er bekymret for, at det kan skade deres image. Oversat til dansk, så betyder det jo, at de er bekymret for turismen. Det undrer mig, at jeg ikke må tage kamera med ind i fængslet. For på nettet er der jo både en video af Johns anholdelse og ransagning i fængslet, så de er ikke bange for at vise, hvor hårdt de slår ned på stoffer. Jeg tager alligevel ud til fængslet for at se, om jeg kan komme ind uden et kamera. Det ligner faktisk lidt beboelse, det der er lige her. Skulle det så komme hernede? Ja, der kan jeg i hvert fald se noget, der ligner en helt almindelig fængselsmur. Der kan jeg se, der var sådan et vagthus. Okay, if you just pass, and then we park the car, and then I walk back. Og nu vil jeg simpelthen prøve at gå op og se, om jeg kan få lavet en aftale om at komme ind og besøge John. Fængslet ligger lige herovre, men jeg kunne se, da vi kørte forbi, at der er spækket med vagter, så jeg tror, måske er det smarteste faktisk, at vi lige lader kameraet blive her, og så går jeg lige alene derop og ser, hvad de siger. Hello, my name is Trine Ilsø. I come from Denmark. I'm a reporter. I'm on the visitation list for John. He's a Danish inmate. Stay in here? Yeah, he stays in here. And I would like to visit him. Yeah, you will contact at a visit room. Yeah, you have a visit room? Inside, yeah. Yeah. On a day or no? If it's possible today? Oh, today, yeah. Close today, sorry. It's closed today? Yeah. Okay, so when can I...วันอังคารTuesday. Who comes? Monday. Who comes? This one? Princess. But she comes Monday? Yeah, Monday, yeah. Okay, so that's why I can't visit him. Thank you for your help. Thank you. Jeg får ikke lov til at besøge John i dag. Der er simpelthen lukket, og det er fordi, der kommer fint statsbesøg. Jeg skal indvise et bibliotek. Man kan også nærmest fornemme, at der er sat flag og det store trudelehut op. Så jeg kommer tilbage, for jeg vil ind og besøge ham. Jeg kan ikke lade mig at se, når jeg sidder og kigger på dig. Jeg kan se dine briller. Der sidder noget tape her. Nu har jeg jo også briller. Ja, det er jo fordi, at de her briller, det er sådan nogle, der er blevet lavet til mig. Jeg købte de her sorte briller, fordi jeg havde kontaktlinser, og det kunne jeg ikke få noget af min væske og noget med. Okay. Så jeg var heldig at kunne købe de her briller for 20 kaffe. Alt hernede er afregnet i kaffe. Du ved, det er 3 i 1 kaffe. Så jeg købte det her for 20 kaffe, som jeg måtte afdrage over flere måneder, fordi at jeg skulle på en eller anden måde lave
kaffen, og det lavede jeg ved at vaske tøj for andre. Har du overhovedet noget sul på kroppen, altså? Nej, jeg har helt... du kan se, min blodår, de sidder helt ude. Så jeg har ikke noget fedt tilbage overhovedet. Altså, jeg har mange gange stået med affaldsspanden og fået og taget mad, inden folk smider det ud. Altså, det er svært at forstå, men det må man gøre, når man er sulten jo. Det går nok vildt nok. Nu er jeg tilbage i turistland, og bare en kort køretur herfra, så sidder John i et Thailands fængselshelvede. John kom til Thailand i 2009. Han har haft en thailandsk kone, som han har fået et barn med. Og han har fortalt mig, at han har arbejdet med renovering af lejligheder. Og han har også selv ejet flere lejligheder. Det er jo noget af det værste, det der med at tænke på, alt det, man har mistet. Ikke? Jeg levede et godt liv. Jeg havde et dejligt hus, og jeg kørte rundt i en Mercedes, og havde flere motorcykler og lejligheder, jeg lejede ud. Efter politiet anholdt John på Starbucks, tog de ham med hen til en af hans lejligheder. Lejligheden ligger midt i Pattaya i en stor etageejendom. Jeg finder ejendommen og vil se, om der er nogen, der kan huske John. Jo. Do you remember him? Yes, I remember him. What happened with him? He was taken because he had some drugs on him. So he's in Pattaya prison right now. หนูว่าจำได้คนนี้แต่มันนานแล้วอ่ะ This one? โอ้ใช่ใช่ 344. 344 It's up here? Yeah. Okay. I can go look inside the building. Yes. Is it okay? Yes. Okay. Jeg er så heldig at møde en vagt, der vil tage mig med op til Johns lejlighed. What does this say? Hey, ved I hvad? Helt syret. Når man kigger ind igennem, kan I huske den der video, der er fra anholdelsen? Det er fuldstændig sådan her, det ser ud. Jeg kan se noget ribena-saft, og jeg kan se, der var jo ligesom sådan nogle, eller andet bong af en art. Dem kan jeg også se. Prøv at høre. Den her lejlighed, den står fuldstændig som den måde, John han har efterladt den på. Altså, der står stadigvæk, man kan se, at der ikke har været nogen i 100 år. Da politiet ransager lejligheden, finder de tydelige spor efter brug af stoffer. This card is somebody forgetting. I don't know who it is. No. Man kan kun komme ind, hvis man kontakter manageren. Is the manager here? ต้องไปติดต่อที่โปลิสและศาลเวียงพัทยา Must go to the police? Okay, yeah. Fair enough. Thank you. Ja. Hvor er det ret vildt. Den lejlighed, når man kigger ind, altså den ligner, altså, der har ikke været et øje. Det er jo ret vildt. Da jeg blev anholdt, der var jeg troede først, at det var en joke. Ja. Fordi jeg tænker, hvad? Anholdt? Altså. Og så var det jo kun 8 gram. Men i Thailand er selv mindre mængde stoffer en alvorlig sag. Politiet har fortalt de lokale medier, at John også var i besiddelse af ketamin, kendt som hestebedøvelse, potensmidler
og cannabis. John fik først en straf på hele 28 års fængsel. Den blev halveret til 14 år, fordi han accepterede dommen. Og senere blev den sat ned til 5 år og 7 måneder på grund af en ny, mildere narkolovgivning. John har tidligere siddet i fængsel i Danmark for salg af narko. Derfor undrer det mig, at han kunne finde på at løbe risikoen i Thailand af alle steder. Hvorfor tog du den risiko? Jamen altså, det for det første, når man har været her længe, så tænkte man ikke over det. Okay. For det første. Og for det andet, så vidste jeg ikke, at risikoen eller udfaldet kunne blive så ret, som det blev. Og så er det jo sådan normalt i Thailand, der kan man normalt også tage sig ud af problemerne, hvis man har problemer. Et par dage efter mit første forsøg, prøver jeg igen at komme ind og besøge John i fængslet. Og i dag er hele fængslet på den anden ende, fordi det er i dag, at en af Thailands prinsesser kommer på besøg og indvier et bibliotek. Vagterne lukker mig ind af porten. Hold da op. Og nu håber jeg, at fængslet vil lade mig komme med indenfor i dagens anledning. Og her ser jo fuldstændig anderledes ud i dag. Der er fyldt med militærfolk. Hernede bagved er der legnet op med flere hundrede børn. Men det, jeg håber på, det er at få lov til at kunne komme lidt tættere på John, som sidder lige derinde bag ved muren. Men der går ikke lang tid, før vagterne ændrer mening. Og den gik ikke. Det er som om, vi bliver bedt om at gå udenfor igen, inden prinsessen kommer. Det blev så heller ikke i dag, jeg fik lov til at møde John. Det var ham. Så mens fængslet fejrer prinsessen, har jeg en aftale med en, der tit besøger de danskere, der sidder fængslet i Thailand. Det kunne godt være den der. Hej. Hej, Christa. Kom ud. Ej, hvor er det godt at møde dig. Hej, lige måde. Velkommen til Thailand. Tak skal du have. Dejligt at se dig. Og tak fordi jeg må køre med dig, i hvert fald bare noget af vejen. Ja, selvfølgelig. Thank you. Christa Lund Heum er præst og udsendt til Thailand for de danske sømands- og udlandskirker. Og i dag skal hun på fængselsbesøg. Christa har kontor i Bangkok og står for både gudstjenester, barnedåb og konfirmationer. Men en vigtig del af hendes arbejde er at besøge danskere, der er havnet i fængsel i Thailand. De danskere, jeg besøger i fængsel, det er mænd, og de er plus 50, nogle gange ældre. Og flere af dem har haft sådan et længerevarende, har rejst til Thailand igennem de sidste 20-30 år. Så de har haft, mange har det der indtryk af Thailand som det der ferieparadis, har været rigtig glade for at komme her i mange år, har måske haft en lille lejlighed eller andet, ofte en thai-kæreste. Og så sker det her, og så ryger de i fængsel, og lige pludselig ser de en helt anden side. Og det, som mange af dem typisk siger, er, når jeg engang er kommet ud over det her, så vil jeg aldrig til Thailand igen. Padika. Can I have This one. Tak for vent. Ja, thank you. I det øjeblik, du kommer i fængsel i Thailand, er der mange, der har en forestilling om, det er bare et spørgsmål om tid, måske nogle uger, så bliver jeg overført til Danmark. Men der kommer ikke et velfærdssamfund fra Danmark og siger, her sidder en dansker, det kan vi ikke have, så nu sørger vi for, at han kommer hjem. Og det overrasker både de indsatte, at der ikke er den hjælp at hente. Det overrasker også meget ofte de pårørende, som ikke kan forstå, at en dansker kan sidde i Thailand i fængsel i så mange år og ikke bare blive sendt hjem. Christa har tavshedspligt, og hun må ikke fortælle detaljer for sin fængselsbesøg. Heller ikke, hvem hun skal besøge i dag, men hun vil gerne fortælle generelt om sit arbejde. Hvordan kan det være, at du bruger tid på at besøge de indsatte? Hvad kan du tilbyde dem? Bare det, de får besøg. At sidde som dansker i et fængsel i udlandet, og især her i Thailand, meget langt væk fra netværk og familie og venner. Det betyder, at der ikke kommer så mange andre besøgende end mig og ambassaden, men besøgende er meget sjældne. Så jeg giver dem, en helle
i en lidt kaotisk og frustrerende hverdag. John har fortalt mig, at han får besøg af Krista cirka en gang om måneden. Altså, hun er en velsignelse for Gud for mig. Og så kan jeg ligesom skrifte til hende og fortælle om mine tanker, og hvad der påvirker mig, og hvad der gør mig ked af det. De besøg, du har fået hende, har det været et af højdepunkterne, mens du har siddet i fængsel? Det har været det eneste højdepunkt, mens jeg har været det. Yes, I know. Jeg ved jo, at du har tavshedspligt, og derfor så kan vi heller ikke snakke om John. Men jeg har jo talt med John. Jamen, det ved jeg godt, ja. Og han har fortalt mig, at de besøg, han får af dig, det er det eneste lyspunkt. Han kalder dig en Guds velsignelse. Og det rører mig, at du siger det. Det bliver jeg glad for, at du siger. Tak. Det håber jeg jo også, at mine besøg både er en hjælp, men jo også kan være et håb og en trøst i en rigtig svær hverdag. Nu vil jeg lade dig til på besøg, og så ses vi bagefter. Det gør vi. Og tak for... Jo, tak for snakken. I lige måde. Vi ses bagefter. Det gør vi. Hej. Hej. Noget af det, der fylder mest i mine samtaler med de indsatte danske, det er ensomheden. En ensomhed over at sidde herude helt alene. Ensomheden over, at familie og venner er langt væk, måske er ikke eksisterende. Så den der daglige ensomhed også, uden nødvendigvis at have en ven eller en, man kan være sammen med, det fylder meget, og det gør det svært. Ensomheden, den er der hver dag nu. Jeg har kun en at snakke med, det er mig selv. Og det bliver sgu lidt ensformigt, for at se det lige ud. I starten, der snakkede jeg med min familie, men de har alle mine venner og familie. Jeg har ikke kontakt til nogen af dem, og der er heller ikke kontakt til nogen af mine børn. Og det er faktisk det hårdeste, kan jeg sige. Hej. Hej. Og du kom ind i fængslet? Ja, det gør jeg hver gang. Ja. Efter Krista har været på fængselsbesøg, møder jeg hende igen. Altså, jeg tror ikke, jeg kunne overleve et thailandsk fængsel. Altså, jeg tror ofte, når vi bliver sat i rigtig svære situationer, vi kan meget mere, end vi tror. Ja. Og du siger det jo også nu fra et ståsted, hvor du har meget at miste. Men når du lige pludselig kommer der, hvor du nærmest ikke har noget at miste, men du har en masse at kæmpe for, så kan det virkelig vende. Der er altid et eller andet håb. Altså håbet om at miste virkeligheden, den vil man ikke slippe. Jeg vil tilbage til hverdagen. Jeg vil tilbage til at være et almindeligt menneske igen. Hvert år besøger 100.000 af turister Pattaya. Også masser af danskere, som er her i både kort Er I danskere? og lang tid. Er I det? Hej, fantastisk. Hej. Er I på ferie, eller bor I her? Nej, vi er på ferie. I er på ferie. Det er længe Hvad får man tiden til at gå med, når man er her? Man hygger sig. Ja, men hvad tiltrækker dig til at starte med? Altså, hvad var grunden til, at du valgte at komme hertil? Jeg kan godt lide folk hernede, og klimaet, og folk må være på. Hernede er vi mere afslappet og sådan. Mere sådan chill? Ja. Hvor længe har du været her? Jeg er lige kommet for 3 dage siden, men jeg har været der 40 gange før. Men hvad er det, der er fedt her? Altså, hvad er det, der lige præcis tiltrækker det her sted? Jamen, der er masser af søge damer. Selvom Pattaya er en turistby, er det også et råt sted. Og når mørket falder på, ændrer byen fuldstændig karakter og overgår alt, hvad jeg forestillede mig, inden jeg kom hertil. Nu er vi i Soi 6, og det er... Det er ikke så sjovt, at Pattaya er kendt for deres sexindustri. Og her er bare kvinder, og her er ældre mænd med meget, meget unge kvinder. Jeg har det sgu alle talt lidt frem, hvis jeg skal være ærlig.
stofferne, de flyder jo her i den her festby. Så derfor så er det meget nemt at komme i kontakt, og der er masser af mennesker, der bruger det her stof. Så men mit råd vil være, lad være med at gøre det. Det er simpelthen for farligt, og altså, det må være nok at drikke sig fuld og opføre sig tåbeligt. Det kan gøre det intens, mand. Og prøv at det bliver bare bedre. Ej, det var en vild gade. Da nat er blevet til dag, og roen igen har sænket sig over Pattaya, tager jeg ud til fængslet for at gøre et sidste forsøg på at komme ind og besøge John. Nu er det 3. gang, jeg er ved fængslet. Sidste chance. Jeg vil ind. Altså, jeg vil ind. Jeg kan se, at de har fået fjernet noget af pynten. Okay, der står ikke engang nogle vagter her i dag. Altså, i dag så må man komme helt tæt på. Helt op til besøgscenteret. Er der ikke noget, der hedder 3. gang eller lykkens gang? Krydser jeg fingre for. Ja. I'm a journalist. No, I'm a... Me journalist. No. But I go home today. I go back to Denmark today. And because of the princess... Okay, your name. Huh? Okay, you sit. Huh? You sit 20 minutes. I just wait out here or No, wait. where? Wow. Selvom jeg havde en aftale, så er der altså ikke noget sikkert, før jeg er kommet ind. Og endelig lykkes det. Jeg får lov til at komme ind og tale med John. Men jeg kommer ikke ind i selve fængslet. Vi mødes i et besøgsrum, hvor vi taler sammen i telefon med en glasplade mellem os. Hvorfor vil du egentlig gerne fortælle din historie? Jamen det er, fordi jeg vil advare grønt og mod, at hvad der kan ske. Man skal virkelig tænke sig op og ikke lave sådan nogle ting, som jeg har lavet. Det vil jeg stærkt fraråde. Fordi når de første kører det ikke, så slipper de ikke fri. Jeg kom ind. Altså, jeg ventede i over en time, og så kom jeg ind. Jeg fik jo ikke kamera med ind, men jeg fik lov til at komme ind og besøge John, og han blev sindssygt glad. Altså, han blev sådan jo næsten rørt glad over, at bare det, at man var kommet helt til Thailand for at besøge ham. Altså, han er jo ensom. Han har det fysisk dårligt. Altså for ham er der kun én ting, der tæller. Og det, der holder ham oppe, det er jo at komme hjem. Og indtil da, så er det de besøg, han får fra præsten. Resten er lort. John har søgt om at blive overført til Danmark og afsone resten af sin straf i et dansk fængsel. Hvor længe tror du kan overleve i fængslet dernede? Jeg kan overleve det her, så længe at jeg kan se, at der er lys på endetunnelen. Selvfølgelig skal kriminelle i fængsel for deres forbrydelser. Det gælder også John. Når det er sagt, så er det én ting at afsone i et dansk fængsel, og noget helt andet at sidde i et thailandsk fængsel.